Solceller er ikke nyt. Det har været i mange, mange år, men det har måske aldrig været så stort på campingvognssiden, som det har været på autocampersiden. Autocamper har altid været naturligt. Man har solceller på. Mange autocamper var født med dem fra starten, men dem, der ikke har det. Men i dag kommer den mindre campister, som vil gerne købe solceller. Og det er det nok største problem med solceller, det er at finde ud af, hvor meget strøm bruger man. De nye vogne i dag, der er det jo LED. Der er det jo ikke, bruger du ingen strøm på lys og vandpumpe. Det er jo så lidt, det betyder ikke noget. Det er jo kun, hvis du skal lige... Hvis du lader have en inverter i, så du kan lave på den mindre kaffemaskine, eller du vil gerne have, at konen skal finde føntøren på, så begynder vi at bruge strøm. Men det kræver i princippet, at man har et batteri, der er lithiumbatteri typisk, og det skal gerne have 150 bms, hvis vi skal have en 2000 watt inverter. For en 2000 watt inverter, det er typisk det, det kræver, for at vi kan få en normal føntør i gang, eller vi kan få en normal kaffemaskine i gang, så skal vi op på det antal cirka. Og det kræver de her 150 bms. Det er en omregningsfaktor. Og der findes faktisk batterier i dag. Vi har batterier, der er på 100 ampere med 150 mm til en fornuftig pris. Og så skal man have en solcelle. Og jeg tror, der er lige så mange meninger, hvor stor solcellens watt skal være, som der er forhandlere og mennesker, og hvad skal det hedde. Vi handler med to fabrikater. Vi har et rigtig anerkendt italiensk brand, der hedder Muscatello, som har eksisteret 100 år. De har både de helt flade, som kan bøjes, de har de almindelige store, og som man kan træde på, rigtig færdigt produkt. Vi har Scanbat, som er et stort norsk solcellefirma, batterifirma, som har produceret solceller lang tid til det skandinaviske marked, og der er vi jo heldigvis med i Skandinavien, og meget dygtige, fordi særlige autocamper er meget, meget stort i Norge og Sverige, så de ved en masse om tingene. Og jeg siger den ene bedre end anden, det tror jeg ikke, jeg kan, men de er gode værelser. Men typisk sådan en privatkunde køber typisk en 100 watt. Det er typisk start en, og det kan de fleste klare sig med, hvis ikke de skal lade hele boligvinden op hele tiden, når man finder ud af at komme ind i en cyklus med det og sådan noget. Som den almindelige mand har prøvet det, så vil jeg sige, så vi har kørt her et sommer i en autocamper med 140 watt, og går en to batterier. Vi har bare aldrig i nærheden at køre tør, og vi... Vi brugte også mindre kaffemaskinen, vi brugte også føntøren, men det er jo ikke, du føntøren måske 3-4 minutter, og så kaffemaskinen, der er det 5-10 minutter. Og så brugte vi jo ikke inverteren mere faktisk, ikke? For så alt var LED og 12 volt. Så typisk, når man kommer frem på en plads, så kan det godt være, nogen siger, at det er selvfølgelig, så vil man ikke købe landstrøm, men nogle gange så gør man det. Det er lidt forskelligt. Så det er svært, men vi har i hvert fald et kæmpe udvalg af solceller, og man skal ikke være så mange i at bruge i, det er rimelig simpelt. De fleste kommer med kabel og forskroning, og så skal der bare en regulator på, og så på batterier.